vist tid til at byde rigtig velkommen. I dag så skal vi jo i gang med at søsætte vores strategiske ambition, vores tværvidenskabelige forskningsprojekter. Jeg synes, det er lidt af et historisk øjeblik, og det synes jeg, fordi det her med at arbejde tværvidenskabeligt, det er noget, vi alle sammen taler rigtig meget om i sektoren og på universitetet her, men som vi alle sammen, både i sektoren og på vores eget universitet, måske har svært ved at implementere i praksis. Så det er lidt af en skelsættende dag, fordi i dag der lykkes vi jo så rent faktisk med at få etableret projekter og få igangsat projekterne. Og det bliver rigtig, rigtig spændende at følge over de næste par år. Så velkommen alle sammen, og velkommen jo især til de forskere, der skal i gang med at realisere vores tværvidenskabelige ambition. De tværvidenskabelige forskningsprojekter har været tænkt ind og har været vigtige for strategien, Aalborg Universitets strategi, helt fra start. Det var meget vigtigt for os i formuleringen af strategien, at vi fik ligesom sat strøm til Aalborg Universitets DNA, som handler om at arbejde tværvidenskabeligt. Og i forlængelse af det var det naturligt at ligesom sige, jamen, hvordan sætter man strøm til det tværvidenskabelige? Jamen, det gør man jo ved selv at gå foran og ved at sætte vores ypperste forskere sammen om at løse nogle af de grand challenges, vi står overfor. Det er i Aalborg Universitets DNA at tage udgangspunkt i, hvad skal man sige, virkeligheden eller grand challenges, og adressere nogle af de udfordringer, der ligger lige for næsen af os. Tværvidenskabelighed, det er en nødvendighed, når vi skal adressere nogle af de her tværvidenskabelige eller samfundsrelaterede problemstillinger med vores forskning. Og i dag så fejrer vi altså, at vi vil forsøge at bygge bro mellem disciplinerne. Vi skal prøve at drage nytte af den synergi, der kan opstå, når vi krydser vores monofaglige ekspertiser. Vi har afsat ikke mindre end 45 millioner kroner til at bringe synergien frem i jer, der er her i dag. Og jeg er sikker på, altså det er selvfølgelig mange penge, kan man sige, at finde i universitetets kasse og kaste efter sådan noget som det her. Men jeg er faktisk sikker på, at de fem projekter, der er blevet udvalgt efter en nøje granskning af vores ekspertudvalg, og tusind tak til udvalget for det, jeg er sikker på, at I vil vise potentialerne for samarbejde på tværs. Og jeg tror også, at vi helt konkret ikke alene vil kunne øve os i en praksis mellem at arbejde sammen på tværs. Vi vil også kunne bidrage til nogle af de udfordringer, som FN har formuleret. Af og til så kan de problemer, som vi står overfor som samfund, jo synes rimelig uoverstigelige. Men forleden dag så fandt jeg ind på hjemmesiden, der hedder Verdens Bedste Nyheder, og det lyder måske lidt som fake news, men det er det faktisk ikke. Det er et uafhængigt medie, som er stiftet af FN og de danske udviklingsorganisationer og dansk erhvervsliv. Og Verdens Bedste Nyheder, det er en modstemme til alle de nyheder, vi bliver bombarderet med dagligt om katastrofer og kriser. Og deres mission, det er at give en stemme til historier om udvikling og fremgang og skabe fokus på løsninger og muligheder og håb. Og da jeg så på nogle af de artikler på hjemmesiden, så blev jeg mindet om, at det er faktisk i samarbejde, at vi kan løfte og forandre verden. Og der var masser af gode eksempler, for eksempel 80'ernes syreregn, som man fik nogenlunde gjort op med. Der var adresseret udfordringer omkring hullet i ozonlaget, som også blev afværget, og en større katastrofe blev afværget. Så man kan sige, der var masser af eksempler på samarbejde, hvor forskere er gået sammen og har gjort en forskel. På Aalborg Universitet der er vi jo rigtig gode til at samarbejde med omverdenen. Det er noget af det, vi går og siger. Og projekterne her skal vise, at vi forhåbentlig også er rigtig gode til at samarbejde mellem forskerne her på stedet. Udover det gode samarbejde, så er der også en anden ingrediens, der er vigtig, når man skal løse samfundets udfordringer. Einstein han sagde, at det virkelige tegn på intelligens, det er faktisk ikke viden, men forestillingsevne. Og den forestillingsevne har I forskere bag dagens tværfaglige forskningsprojekter. Det kan jeg jo se, når jeg har set på projektformuleringer og de muligheder, I har set komme her i. I dag, det er en glædens dag, og jeg synes, det er helt på sin plads også at skåle på det. I har alle sammen fundet et glas. Jeg vil ønske jer alle sammen rigtig hjerteligt tillykke med det projekt, I har sat jer for. For det første, så ved jeg, at I er ivrige efter at få løst nogle af de her udfordringer, som I har beskrevet i jeres projekter. I er
Men jeg vil sige, som universitet, der er det rigtig vigtigt for os, at I også går ind i processen med at arbejde på den her måde. For jeg tror på, at ikke alene kan I løse nogle af de store udfordringer i samfundet. I vil også med det her projekt kunne løse nogle af de udfordringer, vi ofte støder på, når vi skal arbejde på tværs. Og det vil være både inden for forskningen og inden for uddannelsessiden. Så lov mig, at I også hjælper os med at løse nogle af de potentielle konflikter, der kan ligge, når man samarbejder på tværs, og I faktisk bliver foregangsmænd og kvinder for endnu mere tværvidenskabeligt samarbejde på Aalborg Universitet. Og med disse ord, lad os lige hæve glasset, hilse på hinanden og sige skål for de tværvidenskabelige forskningsprojekter. Skål! Ja, og så vil jeg give ordet til Lars Vilsted, som i den grad har været inde over og bannerfører for den her del af realiseringen i Viden for Verden. Tak for det, Inger. Tak til prorektor. Og jeg kan jo tilføje, at jeg som dekan for det sundhedsvidenskabelige fakultet og direktionsansvarlig for forskningen, der er jeg også rigtig glad og stolt over, at vi kan stå her i dag. Hvis det her lige nu havde været X-faktor, så er jeg sikker på, at så ville I alle sammen være gået videre til det, der hedder live show. Og vi vil for første gang have set 5 vindere, som røg på en førsteplads. For det er nogle utrolig flotte projekter, der er meldt ind med de tværvidenskabelige projekter af meget, meget høj klasse. Aalborg Universitets ledelse har, som prorektor sagde, en ambition om ikke at nøjes med fine ord. Vi vil gerne give ordene solide ben at gå på. Vores strategi, den skal ud og have et liv. Grundforskning inden for monofagligheder, det er godt til at afsløre naturens hemmeligheder og sammenhænge. Men når vi skal løse store, komplekse samfundsmæssige problemer, så er det nødvendigt at bringe flerfaglighed i spil. Derfor er disse tværvidenskabelige projekter af allerhøjeste relevans og vigtighed herfor. Aalborg Universitet har arbejdet strategisk for at bidrage til at løse samfundets vigtige problemer i mange år. Det er en af grundene til, at vi har valgt at bringe nogle stærke monofagligheder i spil sammen i et flerfagligt og tværfakultært samarbejde. I har alle taget de første skridt til, at Aalborg Universitets strategi kan få nyt liv. Hele 52 forslag til tværvidenskabelige projekter blev det til, da vi efterlyste emner. Det strategiske råd for forskning og innovation, de valgte de 10 bedste. Og ud af de 10 vurderede det videnskabelige bedømmelsesudvalg, hvem der var de bedste 5 af projekterne. De 5 projekter, som det videnskabelige vurderingsudvalg peget på, har direktionen valgt at bevilge 45 millioner kroner til at igangsætte i en tid, hvor der er universiteterne er under økonomisk pres, og hvor det er svært at rejse fondsmidler. Og det har vi gjort for at vise, at det her det er noget, vi både vil og kan på Aalborg Universitet. I er til stede her i dag, og nu vil jeg glæde mig til lige at sige et par ord om projekterne, og så skal vi høre dem pitchet bagefter. Men det har været en meget, meget grundig udvælgelsesproces, vi har haft, og vi er utrolig begejstrede, forventningsfulde og trygge ved projekterne, og ikke mindst de forskere, der står bag, og som er her i dag, de kan føre de her ting igennem til en succes. Nu vil jeg lige sige nogle ganske få ord om hver projekt, og så får vi som sagt en gennemgang, kort gennemgang efterfølgende, men Fløvprojektet til jer. I har gjort jer særligt bemærket ved blandt andet at kombinere ekspertise på tværs af fagområder på en måde, som simpelthen er nyskabende og enormt ambitiøs. For Secure-projektet, der har I en klar tidsplan for projektet, som tydeligt viser progressionen. Og så handler jeres projekt om noget, som har flere anvendelsesmuligheder, end dem, I har nævnt i projektet. Det rummer kæmpe store potentialer.
indtil HOP-projektet. I har på overbevisende måde vist forståelse for, at optimale løsninger ikke udelukkende kan løses med et teknisk perspektiv. Det kræver indblik i menneskelig adfærd og dermed andre kompetencer. Exotic, I har formået at skabe et klasseeksempel på en tværvidenskabelig problemstilling, som inddrager hele 4 fakulteter. Og så har I formået at gøre det usædvanligt klart og forståeligt, hvad projektet handler om. Community Drive. I har med jeres projekt mulighed for at gøre en meget stor forskel for vores samfund. Jeres projekt foregår i samarbejde med Københavns Kommune, så relationerne til det omgivende samfund er meget tydelige. Innovative tværvidenskabelige forskningsprojekter er en af Aalborg Universitets absolut højeste prioriteter, og vi vil bidrage til at løse nogle af de store globale samfundsudfordringer, vi står overfor i verden i dag. Den her strategiske indsats, som I nu er en helt central del af, er en uhyre vigtig satsning for Aalborg Universitet. Det er den ikke mindst, fordi det har været svært for andre universiteter at vise, at man kan få det til at fungere i en tværvidenskabelighed. Derfor skal I også vide, at der vil være meget stor opmærksomhed på de her projekter de næste 3 år. Og der er forventninger om, at jeres projekter vil åbne døre for nye internationale samarbejder og give mulighed for at hjemtage ekstern finansiering, for eksempel via Horizon 2020 og andre prestigefulde bevillinger i fremtiden. Så med både Ingers og mine ord, så synes jeg, at vi skal overlade scenen til jer med en kort pitching af hver af projekterne. Og I kender selv rækkefølgen, så må vi bede det første projekt gå på. Mange tak. Jeg er Rikke Magnussen, og jeg repræsenterer det her store projekt Community Drive med 3 forskellige fakulteter involveret. Det her projekt det omhandler uddannelse af børn og unge i at transformere byer gennem fællesskabs- og datadrevne metoder. Vi adresserer nogle af de her megatrends, som OECD blandt andet har identificeret. Det her Rise of Citizen Science, hvor viden går på tværs af forskningsinstitutter, undervisning og mange andre sammenhænge. Og som en af vores medlemmer i konsortiet, en smyger vil sige, så kan man sige, at det er en slags smart citizen education. Vi inddrager både Københavns Kommunes store big data og IoT og videnssamarbejde med professionelle og unge. Det her er så byen, og når man skal udvikle byen, så har vi i hvert fald i det her projekt og i mange andre projekter 3 aktører, forskningen, kommunens forvaltninger og de her lokale boligområder og fællesskaber. Og normalt så kan man sige, de her store grå indflydelsespile, så er vi gode til som forskere at gå ud og kigge på de her boligområder, se hvad er det for nogle problemer, der er ude i de her boligområder. Og vi får også indflydelse gennem vores samarbejde med kommunens forvaltninger. Ofte er vi også gode til at lave samarbejde med de her forvaltninger, hvor vi hver især har indflydelse på hinandens praksis. Der er nogen, der vil mene, at når man går ud og udvikler et boligområde herude, så har borgerne også en indflydelse. Det er den her lille tynde pil. Vi vil godt at forholde os kritisk til, om de rent faktisk har en indflydelse i de her forvaltninger. Mange gange kan der ske det, som der er sket her i det. Nu kan I ikke helt se det her billede. Men i København der er nogle protestgrupper i gang rundt omkring med borgere, der er blevet inddraget, og alligevel ikke synes, at kommunen lytter til dem. På det her skilt, der står, kommunen lytter ikke, hvor der er flere protestgrupper i gang her i Lars Bjørnstræde, hvor det foregår. Så man kan sige, som min gode samarbejdspartner fra Københavns Kommune siger, if you're not at the table, you're on the menu. Og very often de her, er de her
on the menu i boligudviklingsprojekter. Det vi gerne vil i projektet her, det er, at der går en reel indflydelse den anden vej. Det kan være i samarbejdet med kommunens forvaltninger. Vi har allerede nogle erfaringer omkring udviklingen i de her boligområder, hvor unge udvikler modeller sammen med kommunens arkitekter, professionelle. Her der er de i dialog med den tidligere teknik- og miljøborgmester fra Københavns Kommune omkring de her modeller. Og også her, hvor der faktisk er en sti, der er blevet rettet ud, fordi at den har simpelthen... deres konklusion var, at den var alt for uhyggelig, den her sti, så den er simpelthen blevet rettet ud som en del af de her projekter. Så det er den indflydelse, der går den vej, men vi skal også kigge på os selv. Hvordan får nogle af de her aktører indflydelse på at definere, hvad er det, der skal forskes i? Hvad er det, der er vigtige problemer i det her område? Vi inddrager sensorteknologi, og de unge får adgang til kommunens store data i de her områder. Hvad vil vi bruge de data til, som de her unge indsamler? Det øverste billede er et billede af en ung fyr fra et udsendt boligområde, der gerne vil i praktik som forsker, efter vi har lavet projekt. Her der holder han oplæg for forskerkollegerne om, hvordan er det at deltage som forsker og som objekt i de her forskningsprojekter. Men vi skal også sørge for, at de her samarbejdsprocesser med kommunen og forskning, at alle får noget ud af det her, og der er kontinuerligt af produkter, ting, der bliver udviklet, vidensprocesser osv. osv. Det var det. Tak. Ja, jeg hedder Lotte Strøg, og jeg vil fortælle om Exotic. Exotic, det er et projekt, der handler om, hvordan robotteknologi kan hjælpe mennesker, der er så svært lammet, at de er fanget i deres egen krop. Der er mere end 5 millioner mennesker, der lever med lammelser, og mange af dem har lammelser både i ben og arme. Det er det, vi kalder tetraplegi. I Danmark der har vi omkring 1.500 rygmarvsskadede, der har tetraplegi. Og det tragiske er, at næsten halvdelen af de nye tilfælde, det er børn og unge under 30 år. Selvom de rent mentalt er i stand til at uddanne sig og passe et job, så er de henvist til et langt liv, hvor de skal hjælpe døgnet rundt. Den hjælp den koster næsten 1 million kroner per person årligt, og sammenlagt løber der op i næsten 2 milliarder kroner årligt i Danmark. Hvis man kunne hjælpe de her mennesker, så de kunne være alene 2 timer i døgnet, så vil man kunne spare 150 millioner om året og samtidig forøge deres livskvalitet. Lige nu der er der ikke nogen systemer, der kan hjælpe dem, men et exoskeleton det har stort potentiale for at hjælpe de her mennesker. Men teknologien den, mødes med et paradoks, fordi at, jo større funktionsnedsættelse man har, jo større potentiale har en exoskeletronarm, men jo sværere er det også at styre den. Og lige nu er der ingen styringssystemer, der kan gøre et menneske med tetraplegi i stand til at styre en exoskeletronarm. Derfor så vil vi udvikle Exotic, som er det første tungestyrede intelligente exoskeletronarm. Og den har en bevægelighed, der minder om bevægeligheden om en menneskearm. Den skal fungere sådan, at man med tungen kan styre hen i nærheden af for eksempel et glas, og så kan man aktivere en gribekommando, så glasset gribes automatisk. På den måde så kan en lam selv spise og drikke, og det vil også øge muligheden for, at man kan passe et job. Vi forventer, at resultatet det er en første version af Exotic, som kan gå videre i en innovationsproces og på den måde nå ud til brugerne og hjælpe dem med at øge livskvaliteten. Det vil også danne en platform for forskning i ny robotteknologi. Det kunne være en kropsexoskeleton. Vi er 4 fakulteter, der deltager i projektet. Det er HUM, TEK, SUND og ENG. Og vi samarbejder også med Aalborg Universitetshospital og med Vestland Center for Rygmarvsskadede.
Og så har vi tilknyttet et ekspertpanel med eksperter i funding og i innovation og i robotteknologi. Og så har vi medlemmer også fra kommunen. Og vi glæder os rigtig meget til at komme i gang. Ja. Ja. Jeg hedder Christian, og jeg repræsenterer et projekt, der hedder Flow, og det skal handle om migration. Jeg tror, mange af os vi er spændt ud i sådan en moralsk forpligtelse på den ene side, når man ser de medmennesker, der ja, dør i Middelhavet eller andre steder, så føler man en eller anden moralsk forpligtelse, og så på den anden side er der nogle interesser, tage vare på sine egne interesser eller sine nationsinteresser. Den der spænding, den tror jeg, mange af os er spændt ud i. Mange af vores politikere, de er spændt ud i. Og hvis man kigger på den, så tror jeg ikke, at et universitet kan komme med en løsning på, hvordan man laver den der balance. Jeg kan ikke komme på noget bedre balancemiddel end et demokrati, som at tage en dialog med sig selv om, hvordan vi laver den afvejning, der skal være. Og det betyder, at vi kan ikke komme og vise den smarte arm lige frem. Det kan vi heller ikke om 3 år. Men vi forsøger, om ikke andet, så prøve at kvalificere den dialog, der skal være omkring den her balanceakt. Og det, vi specielt interesserer os for, det er spørgsmålet om, hvordan kan man have indvandring og så samtidig have en forholdsvis stor og udbygget velfærdsstat. Det er tit der, den kommer til tryk, når man hører den politiske debat. Og vi stiller, jamen vi samarbejder lidt bredt. Vi stiller et forskningsspørgsmål, altså for 3 forskellige underspørgsmål. Et, der lyder på, hvordan ser de migrationsstrømme egentlig ud, der kommer fremad i tiden? Det er jo ikke nemt at spå frem her i tid, og nogle opfatter migration som noget totalt uvilkårligt. Men alligevel vil vi prøve at modellere det. Man kan kigge på, hvor store er de økonomiske indkomstgaps imellem værtslande og afsenderlande. Man kan også kigge på, hvordan klimaforandringerne de kommer til at berøre de områder, som sender indvandrere. Det er ikke nemt gjort. Og endelig kan man prøve at simulere. Lad os prøve at lave nogle simuleringsmodeller for, hvordan sådan nogle strømme de kommer til at virke. Det er den ene arbejdspark. Den anden arbejdspark, det handler om, hvordan ser integrationen egentlig ud. Og der, hvis man åbner medierne, så ser man sådan tit nogle minoritetstilfælde, som fylder rigtig, rigtig meget på den ene side, og så har vi noget Danmarks Statistik på den anden side, som kun har nogle registerdata. Vi vil prøve at tegne mere nuanceret, måske mere generelt billede af, hvordan er den, kalder den sociokulturelle integration egentlig, blandt forskellige indvandrergrupper. Der tror vi også, man kan komme meget langt. Vi vil jo også kigge på, hvordan majoritetsbefolkningen de reagerer, fordi altså, man forandrer indvandrere, man forandrer også majoritetsbefolkninger, når de oplever en indvandring. Den tredje arbejdspakke, den handler måske allermest i Aalborg Universitets ånd om, hvad kan man så gøre ved det? Og der er der sådan 2 store områder, vi vil fokusere på. Det ene, det er arbejdsmarkedspolitikken, som jamen, kort og brutalt handler om, hvordan får vi indvandrere ind på arbejdsmarkedet. Det har man eksperimenteret med en overrække nu. Vi laver gode ting. Vi vil også kigge på, hvad man gør i Tyskland, og hvad man gør i Holland, og hvad man gør i andre nordiske lande, ud fra sådan en forudsætning om, at man kan formentlig lære lidt af hinanden. Så vil vi kigge på uddannelsesområdet, som det andet sådan policynære felt. Hvad gør man i uddannelsessystemet i Holland og i Tyskland og Danmark og resten af Norden for at integrere indvandrere? Det er noget med, at vi ved en masse om indvandringen til indvandringens traditionelle lande, som USA, Canada og Australien. Hvad sker der, når der kommer indvandrere ind til nordiske lande? Ja, der er noget med vores arbejdsmarked og vores lønniveauer. De ser anderledes ud end de andre steder. Det kunne gøre noget ved de problemer og de udfordringer, vi har. Og vi tror på, at det der med arbejdsmarkedspolitik og uddannelsespolitik er et af de steder, vi potentielt kan løse det. Ja, det var det. Og kom igen om 3 år, så kan vi formentlig fortælle, hvordan vi så gjorde det. Men ja, tak. Jeg hedder Kirsten Gram Hansen, og jeg skal præsentere et projekt, som vi har kaldt Interhop. Det står for Intermittent Energy Integrating Household Utilities and Buildings. Når vi i Danmark i fremtiden skal være 100% forsynet med vedvarende energi, så får vi en udfordring. Vi skal have energiproduktion og forbrug til at matche hinanden. Og vedvarende energi, den er der, når solen skinner og vinden blæser. Og forbrug af energi, det følger nogle rytmer i døgnet og i vores arbejdsliv. Og hvordan får vi de 2 ting til at hænge sammen? En rigtig stor del af vores energi i dag og i fremtiden, den sker i bygningerne.
Og derfor er det også oplagt for os at se bygningerne som det sted, eller et af de steder, hvor den integration den skal kunne fungere. Vi kan lave besparelser i bygningerne, og vi kan lave læring af energi i bygningerne. Så derfor så handler vores projekt om at se bygningerne som en del af energisystemet. Og med den udfordring, så siger vi samtidig, at så har vi en meget stor tværfaglig udfordring, som vi skal have løst. Og det handler om, at hvis den her integration med bygningerne her skal fungere, så skal vi have de tre cirkler, som vi har tegnet her rundt om, til at komme i spil. Det handler om bygningsdesign, det handler om hverdagslivets praksis og ude i boligerne, og det handler om forsyningsselskaberne og den måde, de leverer energien til os. Så vores tværfaglige udfordringer, dem ser vi i spillet mellem de her cirkler. Den første af dem, kunne vi sige, er imellem spillet mellem bygningsdesign og hverdagslivets praksiser. Vi ved, at den måde, vi bruger energi på i boligen, eller den måde, vi bruger vores bolig, betyder mindst lige så meget for det samlede energiforbrug som spørgsmål om, hvor effektive vores bygninger er. Vi ved også, at spørgsmål om, hvad vi opfatter som god komfort, det hænger sammen med, hvad det er for nogle bygningsteknologier, vi udvikler. Så i samspillet mellem de her to cirkler, der skal vi ind og arbejde med, hvad er det så for nogle teknologier, der kan forbinde den gode komfortoplevelse med det vedvarende energisystem. Den anden tværfaglige udfordring ligger så, som I kan regne ud, mellem husholdningspraksisser og forsyningsselskaberne. Hvad er det for nogle energiservices, de kan levere? Og man kan også sige, hvem er det, der skal styre det her? Skal forbruget styres fra forsyningens side, eller skal den styres fra husholdningernes side? Det handler om, hvordan der skal være feedback. Det handler om, hvordan der skal være incitamentstruktur. Det handler om, hvordan forbrugerne skal betale for de her services. Og dermed handler det også om, hvem er det, der har mulighed for at forstå og følge med i det her. Er der nogle husholdninger, der bliver tabere og vindere i det her system, som bedre kan udnytte de nye strukturer, der kommer? Det er nogle væsentlige spørgsmål at have med. Vi har en tværfaglig udfordring i at koble fra utilities eller forsyningsselskaberne til bygningerne. Hvad er det gensidigt for nogle begrænsninger og udfordringer, der er i at få de her ting til at spille sammen? Og så har vi ikke mindst på tværs til at binde alt det her sammen et spørgsmål om vi forstår hinanden. Man kan sige et kommunikativt spørgsmål. Hvis alle de her sektorer og forskellige forskningstilgange skal kunne arbejde sammen, snakker vi om det samme, når vi siger energi? Forstår vi hinanden, når vi siger bygninger og boliger? Eller hvad er det for en måde? Hvordan kan vi sige, kan vi arbejde med det her, hvis vi ikke har et fælles sprog? Og hvordan får vi opbygget det fælles sprog? Vi kommer til fra en humanistisk vinkel at arbejde med fremtidsværksteder, hvor vi får aktører fra alle de her sektorer til at gå ind og sætte ord og billeder på, som vi sammen kan arbejde med og komme videre med de her udfordringer. Det her, det er dem, vi er. Jeg er selv fra Statens Byggeforskningsinstitut. Det hører under det ingeniør- og naturvidenskabelige fakultet. Jeg har en blandet samfundsvidenskabelig baggrund med ind i projektet, så det er måske lidt snyd, men til gengæld har vi også Per Heiselberg med, og han er i hvert fald rigtig teknologisk orienteret og kommer med stærk faglig civilingeniørbaggrund. Så har vi fra det tekniske fakultet for IT og design, der har vi Susse Geo, og fra det humanistiske fakultet Ellen Christiansen og Anders Horsbøl. Og man kan sige, så går vi ind og får placeret tre PhD-projekter i hver af de her arbejdspakker, som skal arbejde i dybden med de her områder, og vi får finansieret nogle postdoc-projekter. Og vi glæder os rigtig meget til at komme i gang med det. I dag er det sådan, at der er masser af systemer, hvor vi fremstiller automatisk fjernsynet, biler. Vi bruger nogle data til at gøre det. Samtidig med, at vi har selvkørende biler, som skal også snakke sammen, for at bilerne kan i rigtig retning komme ikke ud af vejen. Vi har også endda smart home, det vil sige måle på temperatur og tilpasse forbrug af el, ligesom i sidste projekt, til den alle mulige billigste pris. Endda vi har vores mobiltelefoner, hvor vi kan snakke med alt muligt udstyr i nærheden. Internet of Things. Men der er ressourcer, og de er altså knappe. Vi har ikke nok energi. Vi har ikke nok tid. Vi har heller ikke nok penge. Men så skal vi optimisere det. Det vil sige, at hele kunsten er, at få alt det, vi plejer at have, men få minimum af energi, få minimum af tid og få minimum af penge.
I dag tager jeg, godt nok ikke med så fin bil, tager jeg på arbejde, og ville gerne have således, at mit hus forstår, at jeg kan ud. Den slukker selv for varmen. Den slukker selv for den cirkulationspumpe, som er i huset for at spare energi. Jeg vil også gerne, når jeg kommer nu efter receptionen hjem, jeg vil gerne have den tænde lampen lige i mit carport. Men det er nødvendigt, at vi har data, der florerer rundt. Men der er risiko. Der er kæmpe risiko. Risiko, at der er folk, der bruger det, suger det ud og bruger til formål, som vi ikke ville gerne have, at de bruger det til. Der er nogle af jer ryster på hovedet. Er det nu rigtigt? Skal vi være bange for det? Det kan godt være, at vi er med vant til det, at vi deler data, men der er mennesker, der bliver bange for overvågning. Derfor er vi nødt til at have nogle antropologer, der hjælper os med at sige, hvad er der grænsen mellem privat data og offentlig tilgængelige data? Hvad er forskel mellem det tekniske verden og det legislative verden? I dag er det sådan, eller faktisk ikke i dag, i 2020, alt bliver målt automatisk og sendt til en el-leverandør. Er det nu sådan, at vi kan stole på el-leverandør, alt det, der er gemt der? Kan det ikke ske, at det bliver misbrugt? For der har vi vores løsning. Konkret, hvordan vi gør det, det kommer nok at blive afsløret om et par år. Men kort sagt, deler vi data til nogle små stumper. Vi sender det til mange af computere og laver optimisering på de små skjulte stumper. Secure, jamen kort sagt, handler det om at dele data, men samtidig at skjule det. Tak for de her spændende præsentationer. Altså, glæder mig til at stå her igen om nogle år og så høre, hvad er løsningen på alt det her? Ja. Det har været spændende at høre på, det har været spændende at følge processen også. Og jeg håber, vi får så nogle midtvejsevalueringer også, så vi kan følge lidt med og se, hvordan I har fremskridt i jeres projekter. Nu er der ikke mere på det officielle program. Jeg kan se, at der er stadigvæk masser af champagne og frugt og kranskage, så nu er der plads til lidt løs snak og uddybende samtale om de spændende projekter, vi har hørt på. Så værsgo og lang til endnu en gang.